Jeg har altid været fascineret og nysgerrig på, hvordan andre mennesker lever. Jeg selv er en rigtig smart københavner-type, der er rap i replikken, og jeg elsker at gå ind i byen og blive kigget på af alle mulige andre smarte københavner. Men i dag, der skal jeg møde en, der er langt fra mig selv. Han hedder Claus, og han er jyde. Mit hjerte hamrer helt vildt. Jeg har aldrig mødt en jyde før, og jeg er smadret bange for, at jeg overhovedet ikke forstår et klap af, hvad det er, han siger. Og jeg aner heller ikke, om han forstår sådan en hurtig snakker som mig. Goddag du! Hej Dupper. Det er vildt grænseoverskridende at stå så tæt på en jyde, og det er næsten ikke til at forstå, hvad Claus siger. Men han er nok alligevel smadret kedelig at høre på, og jeg vil faktisk meget hellere høre mig selv snakke. Det her, det er noget, der hedder sushi, og det er faktisk bare rå fisk og ris. Claus er meget imponeret over, at jeg har sådan noget eksotisk mad med. Det har du nok ikke prøvet før, hva' Claus? Jeg fik det i går. Han er nok mest vant til at spise ulækre ting som flæskesteg, karbonader eller frikadeller med rigtig tyk brun sovs. Det her, det hedder spisepinde, Claus. Og det er dem, man tager med, når man skal fange sushien. Man må nemlig ikke tage med fingrene, det kan godt være lidt ulækkert. Det er enormt svært for Claus at spise med pinden, men det er jo nok fordi, han er vant til at stå og skovle kolort med en møggreb, eller hvad det nu hedder. Der er godt nok ikke brugt mange penge på indretningen her hos Claus, men sådan er det med jyder. De går med livrem og seler, og det betyder, at man hellere vil spare, end at bruge sine penge på alle mulige fede ting. Derfor bor jyder tit grimt og rigtig kedeligt med ting, som de har arvet fra alle mulige andre jyder. Sågar de små skal lære, hvordan man krejler og bliver en god købmand. Når de handler herovre i Jylland, så er det noget med at spytte i håndfladen og så give hånden simpelthen. Så har man lavet en god aftale. Det er mange fine ting, du har derovre, Claus. Det må jeg sige. Nå, for søren. Ja, det går ikke. Det er midt i en optagelse. Det ligner bare en helt almindelig firkant, men faktisk så er det en telefon, hvor man trykker på tasterne her, ligesom alt muligt andet, og så holder man den op til øret og snakker her. Det er vildt fedt, jeg engang har været børnevært, fordi der lærte jeg nemlig at snakke enormt pædagogisk. Men den har den, der hedder en touchscreen. Det bruger jeg rigtig meget, når jeg laver mine tv-programmer, hvor jeg tit møder folk, der er helt vildt langsomme i opfattelsen. Ja, ligesom Claus. Jamen, jeg har den der 4S. Nå, Claus, sig mig engang. Hvor gemmer du børneopsparingen henne, hva'? Er den syet ind i madrassen her? Nej, den Jeg har engang hørt noget om, at jyder ikke rigtig stoler på bankerne. Det er derfor, de gemmer deres kontanter rundt omkring i huset. Jeg er overbevist om, at Claus har en mindre formue liggende, og den skal jeg finde. Nej. Hvis jeg sprætter den her pude op, er den så fyldt af penge, eller hvad? Det er den. Hvad, Claus? Hvor er det henne? Hvad laver du? Hvor gemmer du det henne? Nå, der var ikke så meget der. Nå, Claus, det har været hyggeligt at være her. Det har været rigtig godt. Du gemmer dine penge godt. Jeg skal hjem af til København. Hej. Det har godt nok været en lærerig dag i dag. Selvom Claus han er jyde, så minder han faktisk på mange måder om et almindeligt menneske, bortset fra, at han snakker underligt. Jeg kunne aldrig bo herude på landet, hvor der er så grimt, og de ikke har noget takeaway. Nå, nu skal det blive godt at komme hjem til København og få noget sushi eller en latte med cinnamon.